Nu jeg går sådan meget for tiden og tænker på, hvordan jeg kan forbedre min levestandard. Jeg tænker på at begynde at drikke mindre kaffe, gå i nogle løsere boxershorts. Men jeg kom frem til, at jeg er virkelig glad for, at jeg har fundet ud af det her. At det bedste, jeg vil kunne gøre for mig selv, det ville være, hvis jeg stoppede med at forfølge mine drømme. Ej, det tror jeg ville være rart. Prøv at høre, hvor lækkert det lyder. Bare læne sig tilbage, smæk skankerne op, tag en dyb indånding af noget middelmådighed og vend på, at døden indtræffer. Jeg tror virkelig, det er måden at leve på. Prøv at tænke på alle de frygtelige ting, man ikke havde været ude for, hvis man bare ikke havde prøvet. Lad mig give et eksempel. Dengang jeg var 11 år gammel, der boede jeg stadig hjemme hos mine forældre. Det vurderede jeg på det tidspunkt var det mest praktiske for min levestandard. Og jeg kommer fra en lille by i Vestland, der hedder Tarm. Og det, jeg lavede mest i mit liv i den periode, det var, at jeg spillede rigtig meget PlayStation. Og jeg spillede specielt et PlayStation-spil sammen med min gode ven Niels, som hedder Tony Hawk Pro Skater 3. Og Niels og jeg blev rigtig gode til Tony Hawk Pro Skater 3. Så gode, at vi på et tidspunkt begyndte at kigge på hinanden og sige, måske kan vi også skate i virkeligheden. Det er jo bare kryds i bund, og så flyver man derudad. Så vi gik til vores forældre proklamerede, fra nu af, der kan I se os som professionelle skatere. Hvilket var lidt overmodigt, fordi vi havde trods alt kun en 4. klasses eksamen at falde tilbage på. Men vi sagde, giv os et skateboard. Og hvis jeg kunne gå tilbage i tiden og give mine forældre et kærligt råd, så vil jeg sige til dem, prøv at kigge på den dreng. Han skal ikke have et skateboard. Hans krop er lavet af soft ice. Der er ikke noget kickflip i den knægt der. Men tidsrejse er desværre ikke blevet muligt endnu. Så mine forældre, de gav mig et skateboard. Noget jeg aldrig vil tilgive dem. Fordi de gav mig heller ikke noget beskyttelsesudstyr. Og det første, Niels, jeg havde tænkt os at gøre med de her skateboards, det var, at vi kørte ned ad den stejle cykelbakke under viadukten. Og jeg husker, vi stod sådan op for, inden jeg var klar på hvert vores board, og Niels kiggede over på mig og sagde, Frederik, vil du køre først? Og jeg sagde, selvfølgelig. Jeg kan ikke forestille mig, at det her det ikke skulle blive en fantastisk oplevelse for mig. Og jeg sætter af, og jeg får så meget fart på. For det, jeg ikke har fortalt jer nu, det var på det her tidspunkt i mit liv, der vejede jeg cirka det samme, som jeg gør nu. Men jeg var også bare en meter lavere. Det var det mest aerodynamiske verden nogensinde har set. Man kunne lige så godt have spændt en stor betonkugle fast på et bræt med hjul og skubbet den afsted. For samtidig så havde den der lille hanekam, alle børn havde den engang sådan til at bryde vinden forrest. Hvis Niels bare havde filmet det, så havde vi fået merit for fysik i resten af vores folkeskoletid. For det var et fysisk vidunder, der pløjede afsted ned ad pakken. Og da jeg er en fjerdedel nede og ramt, hvad jeg vil skyde på, er 80 km i timen. Der begynder jeg alligevel at blive en lille smule smånervøs. Og tænker, hvad må Tony Hawk vil have gjort i den her situation? Han vil nok have givet bremsen et lille klem. Ja. Men det er først her, det går op for 11-årige Frederik, at på et rigtigt skateboard, der er der som sådan ikke rigtig nogen bremse nogen steder. Det eneste, der er på et rigtigt skateboard, det er en lille tyk dreng med en alt for stor drøm. Og det stiller roligt ved at blive til et mareridt på det her tidspunkt. For nede for ind, det er sådan parcelhusbakker i Vestjylland, de ender ikke i sådan en blød bue. De går lige ned, så går de lige ud, og så er der sådan en rist imellem til at sige duduk, når du kører nedover. Det gjorde altid så ondt at cykle nedover. Jeg har gået og prøvet sådan at fantasere mig frem til, hvorfor bakkerne ser ud på den her måde. For der må jo være et beboermøde på et eller andet tidspunkt. Hvor jeg forestiller mig, det der er sket, der er hele vejlaget har siddet samlet. Og så under punktet, eventuelt, der er der en eller anden galning, der hedder Flemming, der har rejst sig op og sagt, folkens flemse, han har gjort det igen. Nu skal I høre, i går der sad jeg derhjemme og summede over den der nye cykelbakke. Jeg kunne simpelthen ikke greje det. Men så tog jeg mig skulle lige et skønt glas træsprit, og nu skal I høre, hvordan det skal være lige ned, det skal gå lige ud, det skal sige bang, så der skal også være en rest. Og der er folk bare rejst sig op og begyndt at klappe af Flemming. Nogle fedt, de synes, det er en god idé. Andre fedt, de ved, Flemming har et jagtgevær. Der er ingen, der har stillet spørgsmålstegn. Hvis det skulle have været en, der skulle have stillet spørgsmålstegn, så ville vi blive nødt til at være en tilflytter. Hun kunne hedde Birte. Det gør de som regel. Hun har rakt en forsigtig hånd op i vejret og sagt, undskyld Flemming, jeg ved ikke helt, hvad det er, du gerne vil kaldes.
først og fremmest tak for den her dejlige velkomst, vi har fået i lokalområdet. Det har vi været rigtig glade for, no doubt about it. Men det er bare fordi, vi lige flyttede til op fra Herning af. Og jeg vil så nødigt virke storbysmart, men det er bare op i Herning, og så begyndte at ende vores bakker i sådan en blød bure. Og siden vi begyndte at gøre det, så er børnedødeligheden faktisk faldet med 40%. Det er ret fantastisk, hvis vi selv skal sige det. Men her er der ikke nogen, der er klappet. Folk de bare begyndte at stige ondt på Birte. Så Flemming som den første begyndte at sidde og banke i bordet med sin vielsesring. Og resten af forsamlingen er stemt i. Så der er en, der går ud og slukket lyset. Og så er Flemming skudt Birte. For det er den eneste plausible forklaring, jeg har på, hvorfor bakkerne ser ud på den måde, som de gør. Jeg er nu halvvejs nede, og jeg kan ikke høre noget længere, hvilket betyder, at jeg må bruge lydmuren på det her tidspunkt. Og jeg begynder at tænke, jeg skal af det her skateboard. Det vil Tony også have gjort. På den ene side af mig, der er der asfalt. På den anden side, der er der hybenbuske. Men jeg er ikke dum. Jeg ved, hyben, de klør. Så jeg tænker, exiten skal ske over på asfalten. Og jeg har egentlig sådan en ret god idé i hovedet om, hvordan jeg har tænkt mig at gøre det. Jeg tænkte mig at sætte det ene ben ned i samme bevægelse, fjerne det andet ben. Skateboardet fortsætter ned ad bakken og videre ud i uendeligheden. Det, jeg dog bare havde glemt at indberegne den her store masterplan, det var min ærkefjende, tyngdekraften. Fat rigtig nok, så får det ene ben ned, men det andet ben, det fortsætter med skateboardet. Jeg falder og triller nu forbi skateboardet i en endnu højere fart end før. Og i starten så tænker man, jeg skal dø, jeg skal dø, jeg skal dø. Til sidst finder du ud af, det skal du ikke. Det går bare rigtig ondt, det her. Og til sidst så tænker man, jeg vil gerne dø, jeg vil gerne dø, jeg vil gerne dø. Jeg kommer ned over resten, og det siger duduk. Højere end nogensinde før i tarms historie. Men efter sådan at ligge og sundet mig lidt dernede, så kommer jeg på benene igen og finder ud af, at jeg er egentlig okay. Min arme, de sidder, hvor de skal. Og jeg giver sådan en thumbs up til Niels, der står op på enden af bakken. Helt lige bleg i ansigtet. For han har set noget, jeg ikke har set. Han peger ned og siger, hvad er det der på dit knæ, Frederik? Og jeg siger, hvilket knæ? Og han siger, præcis. Fordi jeg kigger ned, og så kan jeg bare godt se på mit højre knæ. Hvordan skal man beskrive det her på en sober måde? Normalt er jeg meget til tatar. Alle vil med det. Det er faktisk en af mine livretter, men ikke når det er en del af mig. Der var bare far solidt plantet på mit knæ. Og her går jeg i panik og råber op til Niels. Hent min far! Noget, jeg tror, Tony Hawk ikke ville have gjort. Niels han løber rundt om hjørnet, men det tog så lang tid for min far at komme, at jeg fundet ud af det, der må være sket. Da Niels han har løbet rundt om hjørnet, og så er han gået stille og roligt resten af vejen hjem. Noget, han senere har bekræftet. Min far, han kommer ned og henter mig, og han får på en eller anden magisk måde løftet den der blævrende bold op fra jorden, og bærer mig hjem, mens han må lægge øre til, at jeg tror med at anklage ham for omsorgssvigt. På det baggrund, han har givet mig et skateboard. Vi kommer hjem, og det man normalt vil gøre, når ens barn har fået et kødsår, nu må I endelig rette mig, hvis jeg tager fejl. Det er, at man lige ville tage dem smut ned forbi lægehuset. Lige få en professionel til at kigge på det, en med en relevant uddannelse. Men der er min far mere sådan, gør det selv, mand. Og han havde alligevel noget jod stående i skabet, der var ved at gå på dato. Til jer, der ikke fulgte så meget med i kemitimerne, så kan jeg forklare jer, at jod det er en kemisk grundbase. Men det er meget sjovt, det kan også bruges til børnemishandling. For min far, han tager med ud på toilettet, og så begynder han at rense mit sår med det her jod, og det gjorde så ondt. Samtidig var det lidt komisk, for det lignede også bare en mand, der sådan krydrede sin tatarbøf med lidt lækker HP-sovs. Men det er den værste smerte, jeg nogensinde har fået. Det gjorde så ondt. Men jeg tænkte på sådan, har jeg lært noget af det her? Den her frygtelige oplevelse. Og jeg kom frem til, at det var min egen skyld. Jeg skulle bare lade være med at forfølge mine drømme. Det er jo også en selvvis ting at gøre. Det er jo noget, man kun gør for sin egen skyld. Og hvis vi alle sammen herinde gik efter, hvad der gjorde os lykkelige, så ville vi jo ikke have nogen revisorer til at lave vores regnskaber. Jeg nægter i hvert fald at tro på, at der engang har siddet en dreng hjemme på sit børneværelse og tænkt, når jeg bliver voksen,
så vil jeg bare gerne være rigtig god til Excel. Andre folks bilag, det skal være mit liv. Og det bedste af det hele er, at jeg skal have mig sådan en lille stålbrille, der giver mig den samme seksuelle appel som en dørmåtte. Jeg vil leve drømmen. Det er bare, hvorfor i stedet for at finde ud af, at man ikke kan noget, hvorfor så bare ikke lade være, og så leve med vidsen om, at det kunne jeg måske. Man misser 0% af de chancer, man aldrig tager. Hvis vi bare alle sammen gav op herinde nu, alle sammen på en gang, så næste gang vi vil sidde og se landsholdet spille, så vil vi tænke, jo, det kan godt være, at Eriksen han spiller i dag. Men det er da kun, fordi jeg ikke gider. Ellers havde det været ham, der var optiker. Men selvom vi alle sammen godt kan høre, at jeg har ret, så kan jeg stadig ikke lade være. Jeg forfølger stadig mine drømme. De er blevet lidt mindre. Men så sent som i går, så prøvede jeg igen at se, om jeg ville kunne spise en bolognese i en hvid skjorte. Og jeg fejlede. Jeg ved godt, det ikke er sundt for mig. Jeg ønsker, jeg bare kunne give op. På alt. De ser så glade ud, dem der gør det. Og de står der på gaden, helt tomme i blikket, uden håb, og ryger på deres e-cigaret. Det er sådan en måde, man kan kende dem på, for man bliver nødt til at give fuldstændig op, hvis man ryger e-cigaret. Den er så grim. Det er den mest uæstetiske siden bøllehatten. Og det er ikke noget imod ryger overhovedet, for jeg ryger selv cigaretter. Men jeg har det bare sådan, hvis du skal have en afhængighed, så lad det i det mindste være en, du ved slår dig i, eller ikke bare en, hvor du er lidt i tvivl. Det synes jeg er uambitiøst. Men hvor vil jeg dog ønske at kunne komme til et sted en dag? Jeg vil have mod til, når man står i en af de der situationer i rygerummet, og en af de der e-cigaretter med et menneske som påhængsmotor kommer gående ud, siger, vil du ikke smage? Den smager Red Bull. At jeg så har mod til at skåde min Marlboro Light og sige, jo, ved du hvad? Så lad mig da smage den der søde, syntetiske smag af knuste drømme. Fordi jeg er klar til at blive lykkelig. Kan mig bare blåret. Jeg kan stadig ikke lade være med lige at have sådan en lille cheat day, hvor jeg realiserer en lille drøm. Hapser en enkelt. Sådan, hvor jeg vågner op om morgenen og tænker, uff, Frederik. I dag er dagen, hvor du gør det. I dag er dagen, hvor du opdaterer Java. Og en eller anden dag skal jeg nok få det gjort.